Mit navn det er Lasse Smykker. Jeg er spidskandidat for Enhedslisten her i Middelfart. Vi stiller op til kommunalvalget her den 16. november. Vores mærkesager det er der, hvor vi har fokus. Det er specielt skoleområdet. Vi mener, at der skal være et maksloft på 24 elever i hver klasse i Middelfart Kommune. Det mener vi godt kan lade sig gøre, da Middelfart er en rig kommune. Og vi skal sende nogle signaler til de her nye familier, som flytter til kommunen. Vi vil også investere massivt i PPR, forebyggelsessystemet. Vi mener, at der er blevet skåret på det område i rigtig mange år, og vi skal ind og forebygge. Det er der, vi skal hjælpe de unge mennesker. Også før de kommer til at lave alvorlig kriminalitet. For det er der, at det bliver dyrere for kommunen, og det kan man også se på børneforvaltningssagerne. De er generelt blevet dyrere, fordi anbringelsessagerne de koster noget mere. Så det mener vi, det er et godt sted at investere i forhold til at hjælpe dem, og det vil så spare os i den anden ende. Vi vil også kæmpe for klimaet her i Middelfart, fordi vi synes, at i det, vi har befolkningstilvækst, så sker det også, at vi kommer til at bygge så hurtigt, så vi ikke kommer til at tænke over de grønne områder i Middelfart, så vi kommer, undskyld mig udtryk, hovedløst bare til at falde løs, uden at tænke på klimaet. En af de ting, vi vil arbejde hårdt for, det er ude på oliegrunden ude i Strib, hvor vi mener, at når skoven har stået i så mange år, hvor det har stået uberørt, så er der også sjældne arter derude. Og derfor mener vi også, at der skal være en uvildig undersøgelse, for at være helt sikker på, at inden vi bygger derude og fælder det hele, så vi ikke kommer til at fjerne de arter. Så det går vi ind for i Enhedslisten, og vil kæmpe hårdt for her under valgkampen, også efter valgkampen. Og så vil vi også gå ind og arbejde intensivt i forhold til visitationsområdet på ældreområdet her i Middelfart. Vi mener, at den måde, at kommunen visiterer de ældre på i eget hjem, den er simpelthen for hård. Vi mener, at den skal nytænkes, eventuelt måske uddanne personalet i fremgangsmåden og tilgang til de ældre mennesker. Vi har hørt rigtig mange historier om, hvor ældre føler sig afvist i forhold til visitationen. Jeg tænker, vi skal ikke altid kun tænke økonomi. Nogle gange så skal vi også tænke de ældre, for vi skal huske, det er dem, der har bygget fundamentet til vores store, flotte rådhus her. Så det skal vi huske, og det må vi ikke glemme. Vi vil arbejde intensivt i Enhedslisten på at skaffe flere lærepladser til de unge, for vi ved, at det er et kæmpe problem. Og vi ser jo også i medierne, at erhvervslivet råber efter arbejdskraft. Og jeg tænker også, at erhvervslivet skal også komme ind her i kommunen og tage et større andel i at tage lærepladser til de unge. Så det vil vi arbejde på efterfølgende her efter valget, for at kunne få flere unge i lære og uddannelse. Det, som vi arbejder på også, det er, at der skal være flere unge tilbud til unge mennesker. Middelfart Kommune er en rigtig god kommune, hvis man vil spille fodbold, svømme, tennis, sport. Det er exceptionelt, det arbejde, der er blevet lavet. Men jeg synes, vi mangler, hvis man nu ikke vil spille fodbold, hvor går man så hen? Det synes jeg, i Middelfart Kommune, man har været sådan rimelig tynd i forhold til eftermiddagstilbud, aftentilbud, aftenklubber til unge mennesker, som hænger rundt på gadehjørnerne. Vi ved, at når man hænger rundt på gadehjørnerne, så er det også der, man får de sjove idéer i forhold til kriminalitet, misbrug. Det kan være hvad som helst. Man kan få købe lovligt på knallert. Og nu, når vi heller ingen politistation har i byen, jamen så klart, så giver det jo så større mulighed. Så vi mener i eneste Middelfart, der skal investeres meget mere massivt i det her. Så hvis I kan gå ind for det her, så synes jeg, I skal komme ned tirsdag den 16. november og stemme på Enhedslisten.